Her er en læringsvideo til programmet Educannon. Programmet giver mulighed for lærere at vise videoer med spørgsmål til elever. Jeg starter med at logge ind. Når man er logget ind, ses en startskærm. Herfra kan man oprette klasser. Det gør jeg herinde. Så skriver jeg alle oplysninger. For at gå tilbage, trykker jeg på hunden. Jeg kan oprette en video ved at trykke på Create New Bulb, eller jeg kan trykke Design. Herinde kan jeg indsætte link til videoer. Jeg kan fx gå på YouTube og søge efter videoer, eller Vimeo. Når jeg har fundet en video, kopierer jeg linket og sætter det ind. Og videoen kommer frem i højre side. Jeg skriver en titel på min video og en undertitel. Og så skal jeg også vælge klassetrin og emne og underemne. På min video kan jeg flytte den her, for hvis jeg for eksempel vil klippe i min video, hvis jeg synes den er for lang. Jeg kan også skrive tallene hernede, for hvornår min video skal starte og slutte. Når jeg har min video så lang som den skal være, kan jeg flytte den her igen og indsætte spørgsmål. Og jeg har 3 muligheder i den gratis version for hvordan spørgsmålene eller en reflektiv tænkepause skal være. Spørgsmålet skriver jeg her. Og hernede svarmuligheden. Og jeg vælger her, hvilken svarmulighed der er det rigtige. Hvis jeg vil have spørgsmålet til at komme på et andet tidspunkt end her 0048, så flytter jeg på den her igen, og så opdaterer jeg tiden. Jeg kan indsætte så mange spørgsmål jeg vil. Og når jeg er færdig med videoen, trykker jeg Finish Build. Så kommer jeg herind under Bulbs, hvor jeg kan se alle mine videoer. Under Assign kan jeg vælge, hvornår videoen skal ses, hvis videoen er til en lektie. Så tager jeg videoen heroverfra og flytter den over. Herindfra kan jeg også oprette klasser. Under Monitor kan jeg se mine klasser. Og hvis jeg havde nogle klasser, så ville jeg kunne se, hvordan de har svaret på spørgsmålene. Hvis jeg går tilbage på hunden, så har jeg her en kode, som er min lærerkode. Og den kode skal eleverne have for at se videoen. Eleverne kan både se videoen på iPads eller i en almindelig computerbrowser.